Jeg hedder Jeanette Elmelund. Jeg er kunstner. Velkommen til atelieret. Det er så her, jeg arbejder. Min passion for at male, den begyndte, da en veninde tog mig med på aftenskole. Før jeg blev kunstner, der var jeg optiker. Og jeg er uddannet optiker og har været butikschef i Synoptik. Skiftet fra optiker til kunstner, det tog jeg dels på grund af, at jeg godt kunne tænke mig at holde fri en periode og prøve det af. Og så siger Michael til mig, at vi havde sparet nogle penge sammen, så vi kunne godt tage et par år. Og det var så i 2005, hvor jeg ikke kom i gang. Og herover der har jeg så et maleri, jeg er i gang med af nogle propper. Og herover er jeg ved at lave et maleri, som skal hænge i vores køkken. Og det er et maleri med nogle østers. Kunst giver mig en anden måde at bruge mig selv. Man kan sige, det er sådan noget, der er sådan bobler indeni. Altså det er det er sådan noget, der sådan strømmer ud af en, tænker jeg. Det her, det er noget, som jeg gør for mig, og som jeg så skal igennem den måde at arbejde på, skal prøve at skabe glæde eller interesse hos andre mennesker også. Min største bekymring, det er jo økonomien. Det er selvfølgelig svært at gå fra en god løn og så ned på 0 kroner, indtil man ligesom får skabt noget interesse for de ting, man laver, og folk har lyst til at give nogle penge for det. I takt med, at jeg sælger nogle af mine billeder, så er det selvfølgelig, så det ligesom, at det bekræfter, at det er det rigtige, jeg har gjort. Men man skal gøre det, fordi man opdager en ny side af sig selv. Altså det, som man oplever, det er, at man lige pludselig får nogle andre værdier. Altså at man... Jeg arver tøj, jeg køber tøj i genbrug. Det er så blevet meget moderne at gøre det, fordi jeg synes, at det her, det er så meget vigtigere, end hvad man kan købe for penge, som man ville kunne få på sit arbejde. Nu er jeg med lyder.